Man kan overtænke for evigt at lave en YouTube-video og aldrig nogensinde filme noget. Hvad skal jeg gøre? Sweet! Det var virkelig ikke med vilje. Min grundlæggende filosofi. Hvad er det, jeg står for? Hvad er det, jeg egentlig brænder for? Fototeknik. Kan du putte? Kan du lige pege? Jeg har ikke brug for et hjertestop i dag. Oh boy. Der kommer nogen. Det er ikke fordi jeg er blank eller noget. Jeg har bare 1000 retninger, jeg kan gå i. Så har jeg et super low-tech tip. Det føles godt. Det skal være bedre. Standarden skal være højere. Get to know each other. Rasmus, hvordan kommer du på sådan nogle geniale kreative løsninger? Så kigger jeg ind i væggen. Hold livet. Nu ruller jeg simpelthen til Sverige. Jeg ruller ud af min garage uden at kunne se en skid, fordi jeg har pakket bilen så sindssygt voldsomt. Så nu må vi håbe, at jeg ikke rammer en tilfældig ældre dame, der er ude at gå. Det er de altid, ældre damer. For alting ligger skridsikkert. Hvis du ser det her på YouTube, så goddag og velkommen til min første YouTube-video. Jeg hedder Rasmus, og det er min første test til at prøve at se, om jeg kan lave noget på YouTube. Jeg er på vej til Sverige, hvor min familie har en ødegård, som jeg har lånt, hvor jeg skal være i en uge, mutters alene, og den uge skal bruges på at braine på YouTube og hvad jeg skal lave på YouTube. Så gør vi lige et pitstop her på, jeg vil sige halvvejen, det er det overhovedet ikke, der er rigtig lang vej nu, men på Sunset Boulevard, sådan noget motorvejsmad, det er ellers ikke noget, jeg normalt under mig selv på nogen måde. Men der var sult i mausen. Til gengæld, så skal jeg lige finde ud af, hvor fanden jeg kommer ind henne. Jeg gider sgu ikke på KFC. Jeg har ikke brug for et hjertestop i dag. Sådan. Så er det guf time. Alrighty. Hvad fanden? Jeg bestilte sgu da 46 fritter. Hvorfor har jeg kun fået... skide godt. Og så har jeg fået en sandwich, som jeg ikke kan få op med en hånd. Hvad skal jeg gøre? Jeg parkerede den der lige et andet sted, fordi der holdt sådan en tankbil og larmede af helvede til. Det gad jeg ikke høre på, så nu har jeg kørt et andet sted ind, hvor jeg godt kan høre den. Hold livet. Jeg kører hen over en bro. Nu har jeg snart lagt Danmark bag mig, og med Danmark alle mine hverdagstanker og alt, hvad der hører til det daglige liv. Jeg ved faktisk overhovedet ikke, om man kan høre, hvad jeg siger lige nu, eller om det er sindssygt rystet med den her. Jeg har monteret kameraet i bilen, og jeg ved ikke, om alle optagelserne er bare mig, der så kører vi ellers til Sverige. Det bliver sindssygt fedt, mand. Men kæft, det glæder mig. Jeg håber, det er en lille smule behageligt at lytte til. Det kan jo være, det er fuldstændig ubrugeligt, at det er optaget her. Det kan også være, det er helt ligegyldigt at lytte til mig ævle. Så er jeg rullet ind på Skovvejen og er næsten op ved huset. Første gear måske lidt bedre end tredje på sådan en vej. Så er jeg fremme. Det føles godt. Holy smokes. Welcome to the place I belong. Det her, det er stedet, hvor jeg er kommet, siden jeg var helt lille, og det er lige gået op for mig, de her nøgler, de kan ikke lukke mig ind i huset. Jeg bliver nødt til at hente nøglerne. Det hemmelige sted. Og du må ikke se, hvor det er, så du må ikke komme med. Hej hej! Velkommen til et lille sted i skoven, som ikke er mit overhovedet, men som er min families. Det er for vildt, at jeg kan komme herop og låne det. Og bare gå og snakke med mig selv. Sikke en tur.
Klokken er 9:30 om aftenen eller sådan noget, og nu er det tid til at lave en kande te. Så skal der chilles, læses en bog, tændes op i pejsen. Og så skal jeg putte sove, så jeg er klar til en hel uge med total ro og chillaxing. Jeg kan allerede mærke, at det rammer mig. Det er så godt. Sweet! Jeg tænkte, jeg lige ville give en lille update. Jeg kom søndag aften, og det er nu tirsdag morgen. I går gik på bare at arbejde og skrive tekster til mit nyhedsbrev og til LinkedIn. Og tænkte mig om, ikke at jeg kom frem til noget sådan synderligt genialt eller noget, men hele den her tur handler jo om at prøve at finde ud af, hvad er det, jeg skal på YouTube. Det er ikke fordi, jeg er blank eller noget. Jeg har bare 1000 retninger, jeg kan gå i. Og jeg prøver lige at tænke lidt grundigt igennem, inden jeg går i gang, hvor jeg vil sige, nu er jeg jo faktisk i gang. Men altså, det her det er jo lidt en test. Det er jo også bare for, fordi man kan overtænke for evigt at lave en YouTube-video og aldrig nogensinde filme noget. Så nu tænker jeg, nu kan jeg lige så godt filme alle mine overtænkninger, og så er jeg over den tærskel. Men på et eller andet tidspunkt skulle der jo også gerne opstå noget, som er værdifuldt for andre, og ikke bare mig, der gerne vil høres, men rent faktisk noget, nogen gerne vil høre. Det er jo mærkeligt, når man er, jeg ved ikke, om jeg kan kalde mig selv ekspert, men når man har en stor viden om et bestemt emne, så kan man være så dybt nede i det, at det hele virker enormt banalt for en. Og så føler man ikke rigtigt, at man kan tillade sig at sige det til nogen, fordi det ved de selvfølgelig allerede i forvejen. Og jeg fik et råd fra en på et tidspunkt, som jeg prøver at lytte til, som er: intet er banalt, sig alt. Men hvor skal jeg så starte? Det er det, der er spørgsmålet. Det, der er planen nu, det er, at jeg vil sidde og brainstorme lidt på, hvad er det, YouTube skal gøre for mig. En metode, jeg har fundet ud af, som virkelig holder mig på sporet, det er at bare sidde at skrive og lave det, som jeg tror, man kalder automatskrift, som bare er, at jeg sidder og siger, jeg vil gerne gøre blablabla, og så skriver jeg simpelthen bare mine tanker, ord for ord, og formulerer, hvad det er, jeg gerne vil, fuldstændig ukritisk. Og det virker sindssygt godt at bare lige sidde og bruge 20 minutter på bare at sidde og skrive i en lang køre. Og når jeg er færdig, så har jeg altid en meget bedre idé om, hvad det er, jeg gerne vil med det, jeg nu sidder og arbejder på. Så det kommer jeg til at sidde og gøre de næste 20 minutters tid. Ups. Kan du lige pege? Du peger ikke på mig. Øjeblik. Det var da alligevel fuldstændig sindssygt, det her vejr. Nå, jeg skal løbe ind nu og handle og købe lidt ind. Jeg tror ikke, jeg gider at filme derinde. Jeg har stadig ikke ballsacken til at filme foran andre. Især ikke svensker. De er så judgmental. Der kommer nogen. I'm back. Nu er det blevet tørvejr igen. Det lykkedes mig til nøds at få handlet uden at blive alt for sjaskvåd. Men shit, et regnvejr. Til gengæld så har jeg købt mig selv en lille treat. Min guilty pleasure.
Oh boy, det er den svenske kakao, som... Oh my god, det har jeg fået siden jeg var helt lille, og det fylder mig sådan med glæde. Jeg drysser det på mine cornflakes, jeg putter det i en gryderet, jeg vil have Oh Boy sprinklet på min gravsten. Ja, jeg er sponsoreret af Oh Boy. De er ikke så gode til at få det til at se lækkert ud, men jeg ved slet ikke, om man må sige, om man må joke med at være sponsoreret på YouTube. Jeg kender ikke reglerne eller den der YouTube-lingo eller alt det, man skal gøre for algoritmerne og alle de der ting, men scribe og sub like, og følg med i morgen, eller næste gang jeg laver en video. Ikke at jeg er færdig. Jeg tænkte, jeg lige så godt kunne dele en af de mærkelige ting, jeg gør en gang imellem, som er, at hvis jeg skal have kreative idéer, så prøver jeg at, i stedet for bare at knokle på for at prøve at presse dem frem, så prøver jeg at tage noget tid en gang imellem, hvor jeg giver plads til, at de kreative idéer kommer. Og det gør jeg ved at sætte en timer på et kvarter eller 20 minutter, og så kigger jeg ind i væggen. Så hvis du sidder og tænker lige nu, fuck, han er underlig ham der, så forstår jeg dig godt, for det er jeg. Men nu sætter jeg en timer, og så ses vi om, skal vi sige, kvarter. Ja. Gud, jeg har helt vand i øjnene. Det er hårdt. Alrighty. 15 minutter. Det var dejligt. Det er ikke fordi, man nødvendigvis får alle mulige super kloge, dybe tanker, men til gengæld forsvinder man fuldstændig. Det er pointen med, det var derfor, jeg tog billedet ned til at starte med. At kigge på noget, der er så ustimulerende, at hjernen bare søger ind i sig selv, fuldstændig blottet for ydre stimuli. Det fungerer enormt godt for mig til bare sådan at clear my mind, tænke ikke noget. Det er sådan lidt en form for meditation, eller bare sådan en form for lige at holde en pause, som ikke er at sidde og doomscrolle på sin telefon, eller få anden form for input eller dopamin fixes. Og det gør noget enormt godt for min produktivitet og min kreativitet. Det var i hvert fald dejligt. Alt det her med at tage til Sverige og komme væk fra hverdagen og tænke mig om, det involverer også, at jeg prøver at tage noget tid væk fra min telefon. Det prøver jeg også at gøre derhjemme, men herover prøver jeg at gøre det lidt mere systematisk. Så på dag 1 tog jeg 2 timer uden min telefon. På dag 2 tog jeg 3 timer, og i dag er det dag 3, og der tager jeg 4 timer væk fra telefonen. Det er bare dejligt. I øvrigt, pro-tip, hvis du gerne vil have noget tid væk fra din telefon, men du ved, at jeg kommer hele tiden alligevel til at kigge på den, så har jeg et super low-tech tip til det. Det eneste, du skal bruge, er en elastik faktisk. Og når du så kommer til at tage din telefon op alligevel, det virker bare enormt godt. Rasmus, hvordan kommer du på sådan nogle geniale kreative løsninger? Det gør jeg kun, når jeg er væk fra min telefon længe nok. Jeg er lige ude på en lille vandretur, fordi det har regnet i 3 dage, og nu skinner solen rent faktisk, så nu skulle det bare lige nydes med en lille gåtur i skoven. Og så tænkte jeg, så kan jeg jo lige så godt dele nogle af mine resultater, noget af det, jeg er nået frem til igennem al den her betænkningstid om, hvad YouTube skal handle om. Nu sad jeg og skrev lidt ned i går om, hvad er min core message, hvad er det, jeg står for, og hvad er det, jeg egentlig brænder for at formidle. Det er, at medarbejderbilleder og
corporate billeder, virksomhedsbilleder, skal tages mere alvorligt. Det skal være bedre. Standarden skal være højere, og ikke alle de der standard corporate headshots, som bare alle sammen ligner hinanden, og som har ikke den mindste snert af personlighed. Jeg synes, at virksomheder skal tage deres ansatte alvorligt, og være stolte af at vise dem frem og sige, de her mennesker, det er dem, vi har hyret, og de er mega dygtige og mega fede, og dem skal I stole på, fordi det gør vi. Fotografer skal tage det alvorligt, at når man kommer ud i en virksomhed, så er det en unik virksomhed fyldt med unikke mennesker, og det er det, vi som fotografer skal vise. Vi skal ikke komme og dække over alt det, som gør virksomheden unik og interessant, ved simpelthen at få den til at fremstå ligesom alle de andre. Vi skal ikke få virksomheden til at ligne sine konkurrenter. Vi skal gøre det modsatte. Det er det, der er vores job. Og det tror jeg, rigtig mange fotografer glemmer. De har en standard metode, et eller andet setup, som de ligesom ved, det her lys og de her poses og de her ting, de virker, så det gør jeg bare hver gang. Og det synes jeg er dovent og ikke cool, fordi den virksomhed fortjener at blive set og blive vist frem på den måde, som passer til deres målgruppe og deres budskab. Det skal virksomhederne også huske på, når de arbejder sammen med fotograferne, og ikke bare sige, vi vil gerne have det, du lavede for de der andre. Og det er svært. Når man ser et eller andet, man har set virke for nogle andre, så har man lyst til at få det. Og det er fuldstændig naturligt og menneskeligt, men det er så det, som man skal som fotograf råde dem fra. Og som virksomhed skal man huske at lytte til, når fotografen siger, det er måske ikke det rigtige for jer. I laver stole, så jeg tror ikke, det giver mening at fotografere dig i en flyvemaskine. Jeg mærker, at jeg bliver forpustet af at gå og snakke. Måske skulle jeg til at løbe nogle ture og spise noget mindre bacon. Jeg ved ikke, om man kan høre fuglene, men det er det eneste, jeg kan høre. Fugle og en bi. Den her ro kan man simpelthen ikke finde i Danmark. Der er altid lige en motorvej et eller andet sted. Du kan fornemme, eller en flyvemaskine, eller I don't know. Jamen, så er det da her, vi skal sidde lidt. Sikke en udsigt, mand. Jeg fandt sgu lige sådan et eltårn. Jeg tror, det er det, man kalder en køje i Sverige. Sådan et tårn, der er bygget til jagt, hvor de sidder og bare venter på at spotte elge. Jeg kan jo lige fortælle, at det er ikke fordi, jeg føler, at jeg er tomhændet på nogen måde. Jeg føler nærmest allerede, at jeg har strukturen på, hvad YouTube skal. Og jeg føler mig rimelig klar egentlig til at gå i gang. Jeg sad i går og lavede en liste af de første 20 videoer, jeg godt kunne tænke mig at lave. Nu føler jeg mig rimelig klar til at gå i gang. Og ellers er tiden bare gået med at arbejde, skrive, læse, træne. Bare sidde og stirre ind i ilden. Dyrke kampsport. Må ikke jeg bliver god en dag. Jeg har jo været heroppe mange gange før, og det er altid blevet til en hel masse skøre selvportrætter. Det kan være, jeg kan jo bare lige vise nogle af dem her. Jeg har ikke taget nogen billeder endnu heroppe, men må ikke jeg ender med at komme til at gøre det. Hvis jeg kender mig selv ret, der er alligevel 4 dage tilbage. Jeg har haft et lille uheld.
Kender I det der, når man slår en prut, man ikke tror kommer til at være så stor, og så... Det var virkelig ikke med vilje. Jeg fandt det her mega vilde hus, som bare er sammenstyrtet fuldstændig. Så nu har jeg smidt noget grej, så skal jeg lege med nogle billeder. Det ser alligevel rimelig vildt ud. Et helt hus, der bare er fuldstændig kollapset. Det kunne jeg overhovedet ikke stå for, da jeg kom forbi det år. I øvrigt, hvis man er interesseret i, hvorfor jeg har stillet den her, skal jeg se, om man kan se det, hvide skærm op, så er det fordi solen kommer bag fra mig. Og så var tanken ligesom, at solen rammer mig bagfra, men den rammer også den her og bouncer noget lyset tilbage i mit ansigt, sådan så jeg ikke bliver fuldstændig mørk, når lyset kommer og durker ind i kameraet. Man kan måske faktisk få effekten her. Kan man se det? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se skærmen eller hvad jeg laver lige nu, men fototeknik. Nu er det lørdag, det vil sige, det er den næst sidste dag, jeg er her. Jeg tænkte, det var et godt sted ligesom at wrappe videoen op, sige tak for nu, og sige nogle ting om, hvad det er, jeg er nået frem til, mens jeg har været heroppe. Så hvad er det, jeg gerne vil dele på YouTube fremover? For det første vil jeg gerne bare vise, hvem jeg er. Dele min personlighed med alt det fjol og fis, jeg finder på, og vise, at jeg er et... at man sagtens kan være en seriøs fagperson, uden at behøve at tage sig selv super duper seriøst. Og det er okay at ligne en idiot en gang imellem. Og det er okay, at der er ingen, der griner af ens jokes. Bare man selv gør det indeni. Så vil jeg gerne vise, hvad det er, jeg kan. Og hvad det er, jeg tænker om erhvervsbilleder. Og ligesom prøve at dele nogle af mine filosofier. Og i det hele taget også bare min grundlæggende filosofi omkring, hvad det er, de her billeder skal gøre. Hvad virksomheder skal tænke på. Hvad fotografer skal tænke på. Hvad det er, der rent faktisk virker i markedsføring med billeder. For det er sådan noget, jeg bruger enormt meget tid på at tænke over. Det er egentlig fordi, jeg gerne vil sælge gennem de her YouTube-videoer af mine services eller sådan. Jeg vil gerne bare formidle mine tanker omkring, hvad det er, der gør billeder så vigtige. Altså selvfølgelig er de her videoer en del af min forretning, men hvis jeg bare ligesom kan inspirere nogle andre mennesker til, og måske endda fotografer, til at tænke over deres egne holdninger og prøve at gøre tingene på deres egen måde, vil jeg egentlig være rimelig glad for det her resultat. Og så har jeg ikke noget imod, at vi deler kunderne, så længe vi ligesom alle sammen i fællesskab kan hæve standarden for, hvordan det er sådan nogle medarbejderbilleder og corporate-billeder typisk ser ud. Så er det her nok også en måde for mig at connecte med en masse mennesker. Jeg er ikke ude på at få et kæmpe følge på YouTube, og nu skal jeg bare være YouTuber, og det skal være min hovedting. Jeg vil egentlig bare gerne finde en lille gruppe af de mennesker, som rent faktisk interesserer sig for, hvad det er, jeg har på hjerte, og min måde, min tilgang til billeder. Og hvis det er dig, så er det dig, jeg gerne vil lære at kende, og jeg vil rent faktisk gerne opbygge relationer igennem den her kanal, så det håber jeg, at det kan lade sig gøre. YouTube er et nyt socialt medie for mig, altså som skaber, ikke som forbruger. Så det håber jeg, at vi kan lære hinanden at kende. Get to know each other. Måske skulle jeg lade være med at sige get to know each other, hvis jeg gerne vil have en chance for, at du rækker ud. Hurtigt videre. Jeg kunne også godt tænke mig at dele mine tanker om hele processen, altså når jeg skaber billeder. Hvorfor tager jeg alle de valg, jeg tager? Hvad er det for nogle valg, og hvilken forskel gør de? Jeg sidder og fægter rundt med mine hænder lige nu, jeg kan ikke lade være. Så det kunne jeg godt tænke mig at fortælle om. Det er ikke meningen, at mine videoer skal være lige så lange, som den her er. Det her det er den første pandekage, den må godt blive lidt deform og lidt weird, og så bliver de andre forhåbentlig helt runde og lækre. Mine videoer skal ligesom helst have et fast budskab, et problem, de kan løse, eller en tanke, jeg gerne vil dele.
Og forhåbentlig bliver det formidlet så godt, at folk kan tage action på det og bruge det til at skabe noget konkret, eller komme videre, eller løse et problem. Og målgruppen, det er sådan set dig, som gerne vil bruge billeder mere strategisk, men ikke lige ved, hvor du skal starte, og har brug for hjælp til at komme i gang, eller brug for at finde ud af, hvilke fejl er det, jeg skal undgå. Og nu gør jeg det der med hænderne igen. Men det kunne jo være, at jeg kunne løse alle dine problemer. Hvem ved? Nu må vi se. Who knows? Så det er ligesom den rettesnor, jeg har kommet frem til indtil videre, og jeg forventer, at den kommer til at ændre sig rigtig meget undervejs. Der er nok en lille chance for, at jeg ramte lige plet i første hug, men sådan er det jo, vi lærer hen ad vejen, og lige nu vil jeg bare sige tusind tak, fordi at du så med. Jeg er meget imponeret, hvis du er nået helt hertil i videoen, så er du dedikeret, og så skal vi nok blive gode venner os to. Det var alt for mig i denne omgang. Vi ses i den næste video, hvad den så end kommer til at handle om. Hej hej. Hvis du var interesseret, så den her lille hyggekrog, jeg har fået lavet her, den er altså ikke, det er ikke fordi, den er fuldstændig simpel. Det skulle jo gerne se helt hyggeligt ud, men det er altså, vi snakker lamper op i loftet og en kæmpe plade, der dækker for det hele og sørger for, at lyset ikke reflekterer rundt. Der er altid meget mere teknik, hvis noget ser pænt ud, end man lige tror. Det var alt for nu! Ja. Ja.